Okay. Er den lidt for stor? Den er meget stor. Du har også en meget sødt lille hoved. Jeg har meget lille hoved. Er I klar? Ja. Ja. Nu ser out, out, out. Cool. Så kom vi sgu ned. I den her lidt sjov form for grotte. Jeg tror, jeg har fundet min yndlingshobby. Ja. Vi skal arbejde her. Ja. Og gøre det hver dag. Er du også tilfreds med det? Du synes, det er bedre end skydive? Ja, næsten. Lige på vippen. Jeg er klar til bungee jump. Lidt med efter alle de her hop. Er I nervøs? No. Er du nervøs? Ja, meget. Ja, okay. Det altså, nu kan jeg godt sige på dansk, men vi har altså også lige været på toilettet, alle pigerne. Har I? Ja, ja. Ja, det er godt. Jeg kom med ud, selvom jeg har taget to Imodium busspiller. Nej, seriøst. Så nervøs er jeg. Så nervøs er du simpelthen. Du siger noget. Så er det det, du skal spise senere? Ja, jeg glæder mig. Det ser super lækkert ud. Specielt nu, hvor den er sådan helt gennemsigtig og sandet. From here, we would cut it off just below its eyes. And these here are our tentacles. Så sidder vi sgu lige her og spiser en lækker pizza-vaffel, efter vi var ude at surfe. Det var mega, mega, mega godt. Vi har fået virkelig gode billeder, som vi lige skal købe, fordi at det er nok nogle meget gode minder lige at have. Ej, vi bare glæder os. Så bye! Yes! Så den har 5 ben. Hvad synes du om det? Hvad er det, vi skal nu? Vi skal zipline på maven. På maven? Som Superman. Ja. Og så derefter, så skal vi prøve den her gynge. Hvor man sidder to mennesker. Jeg skal lige sige, at sidste gang Anna, hun skulle zipline, bare hvor man skulle sidde ned, der græd hun. Så det er meget så det her. Det er faktisk ret hardcore gjort, Lasse. Jeg kan faktisk ikke til at gøre det sidste gang, så nu skal jeg lige på maven. Og hvad lavede vi i går? Vi var ude og se safari. Safari. Vi var ude og se dyr, og vi så elefanter, og vi så zebraer, og vi så også antiloper og en løver. Og en chakal. Og en elefant med 5 ben. Og en abe. Hvis det er, som man vil sige det. To aber. Tis stille. Fri. Okay. Så ligger vi bare her. Før vi skal flyve. My heart's actually quite yeah, mine see too. It. You cannot see it, but I'm actually like, bro,
broken. Yeah, broken inside. Nu er det tudetid. Nu er det tudetid. Igen.